Ja, vi står her i børnefængslet, som er et fængsel lavet for børn. Det er ikke her, der er fanger, men hvert år har vi en krimi-mysterie-gåde, som børn skal løse. Hvis de løser den, så får de et diplom. Så det håber vi, de kan. Og det er en tilbagevendende begivenhed. Det er ikke den samme morgåde, men den er der. Til krimimessen? Ja, til krimimessen. I Horsens, ja. Ja. Og hvad er mysteriet i år? I år er der sket en stor forbrydelse. Fængselsinspektøren, tror jeg nok, men det er super hemmeligt selvfølgelig, har fået en kanyle i halsen og fået sovemedicin. Og jeg vil lige advare om meget stærke billeder her. Og hvad er det, børnene skal finde ud af her? Børnene bliver så sat til at løse gåden. Hvad er det, der er sket? Jeg har faktisk syet en frygtelig masse børn, som kommer her og ser på, hvad der er sket. Og, ja, vi håber som sagt, at de kan hjælpe os med det. Og så får de et diplom, fordi at når man har løst den her gåde, så er man en rigtig detektiv.